Hej, og velkommen til DR2's dokumentar om spændende mennesker og deres livsstil. Jeg er Ilse Hansen, og i dag vil vi så begynde at se Steffen, som har vist sit liv til chokolade. Hej, velkommen! Jo, tak. Nå, Steffen, hvorfor har du så vist dit liv til chokolade? Så får en god smag! Okay, jamen det er jo godt. Hvilke chokolade kan du bedst lide? Så nogle med fyld i. Okay, er det hvilket som helst fyld? Alt for fyld. Okay. Cremefyld, karamel, romfyld, for eksempel Toms skildpadder. Ja, det er godt. Og så nogle af de der masti. Merci. Ja. Okay. Nå, må vi så komme Og rundt? Toms gudbarmefyld. Ja, okay. Må vi så? Kig på mig. Ja. Må vi komme må vi komme rundt nu, Svend? Må vi komme rundt? Må vi gå? Må vi komme rundt og se nogle af dine chokoladestepoter? Ja, det må jeg godt. Altså, prøv her, kom her. Så det er hernede, ikke godt? Dernede. Dernede? Ja. Der kræver nogle gange min chokolade, men det er ikke det bedste sted. Nej. Men det er det allerbedste sted. Ja. Det vil jeg. Kom på, den der. Men jeg vil ikke vise det, for det er nogle meget værdifulde chokolade. Okay, det er nogle af dem med fyld, eller hvad? Ja. Okay. Så skulle være med fyld. Ja. Det er noget af det dyreste. Okay. Nå, men bruger du Og så mange... nogle fra Anton Bav. Ja, bruger du mange penge på chokolade? Ja, altså. Min måned, den ligger på cirka 11.000. Så tager skat 6. Resten bruger til chokolade. Med lidt for fedt. Og så hvad så Det er noget, skal man jo have levet af. Ja, hvad får du så til aftensmad? Jeg har lært at lave sådan en dejlig chokoladesuppe. Nå, okay, chokoladesætter. Og lidt mælk skal der i. Og lidt mælk, så du bruger også pengene på mælk? Ja, men meget sjældent, fordi en mælk kan godt holde en måned i gang. En hel måned? Ja. Okay. Det var sådan nogle dejlige klumper. Altså ikke fordi den var gammel? Nå, det kan det godt drikke. Men helt vildt godt. Okay. Nå, men... Så vil jeg gerne vise den største chokolade på. Okay, men det vil jeg gerne se. Så kom. Ja. Hold! Ja. Jeg er oppe! Og så kameraet! Skynd dig! Okay. Så skal jeg lidt lukket. Det er vi så nummer. Så står og kigger udenfor. Så se den her. Der er noget meget specielt ved de her døre. Hvorfor er det, man skal trykke den her ind på åbningen? Så den er sikret for 20. Det er kun mig, der ved, hvordan man gør det. Og ham, vi har købt manden af. Meget fra mand nede på skoven. Han boede her på gang. Okay. Den er største chokoladeskab. Jamen, der er jo ikke så meget chokolade derinde. De er gemt inde i støvsugeren. Okay. Støvsugeren. Posen er det gemt inde i. Nå, okay. Jamen, det er Hold det. det, jeg skal lige ind og chokolade. Nå. Man kan også få mange varianter chokolade, så man kan få nogle chokoladekiks. Ja. Med sådan nogle kiks med chokolade og vaniljefyld. Okay. Det kan man også få. Ja. Nå, men hvad har du? Det skal jeg høre. Her er man meget chokolade. Nå. Ja, det må jeg da sige. Der er choms og sådan noget. Ja. Men du har da lidt chips, skal jeg sige. Det er til, når jeg får test, så hvis de nu ikke kan lide chokolade. Ja, okay, det er jo ikke så godt. Nej. Nej. Ikke. Nej. Jamen, har du ellers nogen kæreste? Nej. Ja, hvad sker der, når du taber noget chokolade? Det lader det ikke. Du lader det simpelthen ligge? Ja, fordi så når jeg støvsuger det. Ikke? Så er bare helt meget chokolade i den, og så kan jeg bare... Så hver lørdag, så åbner jeg min støvsugepose. Så spiser jeg bare. Jamen, der er jo også støv inde i. Det kan bare ikke så lækkert. Okay. Ja, nå, men hvad... Har du ellers nogen kæreste, eller hvad? Eller bor du sammen med Moller? Jeg gider ikke have en kæreste. Nå. Jeg ved at finde det. Okay.
du har også lige... Det er det. Ja, men det lader vi jo lidt til næste gang. Prøv at komme med her. Okay. Ude på toilettet simpelthen. Ja. Et godt sted, hvor man også chokolade. Finde på en der. Tak til mig. Hvor der er tøj. Bliver det så også tørret sammen med... Ja. Fordi at hvis jeg så en dag har lyst til et sukkerkick, så spiser jeg bare noget med tøj. Det er mine underbukser. Nå, det er godt. Jeg mener det. Jeg udspørger mig hele tiden. Ja, nej, jeg tror, det var det. Og tak for at lige ville komme. Det var bare... Ja, tak til. Okay, det var så ugens DR2-program med Steffen Jankovic og Ilse Hansen. Tak.